Vi vil gerne vise, hvordan vi renoverer et typisk 70'er hus med bølgeeternit. Kunden vil gerne have tagsten i stedet for bølgeplader, samt efterisoleret loftrummet. Desuden skal der ny beklædning på gavlene og nye tagrender i zink. Typisk har 70'er huse underdimensionerede spær, hvis der skal tagsten på. Men vi har erfaringen med, i samarbejde med ingeniører, at forstærke spærrene, så de kan bære. I dette tilfælde er den gamle isolering så dårlig, at vi vælger at skifte den. Dampspærren vælger vi i dette tilfælde at bevare, men sørge for at tjekke den, således at den er så tæt som muligt. Gangbroen skal hæves, og der skal ny loftklemme monteres. Alt gammel isolering fjernes først, og derefter begynder vi at forstærke spærrene. Alle samlinger på spærrene skal eftergås og eventuelt eftersømmes. Spærfod og spærhoved skal forstærkes, og der skal monteres bolte for at holde tængerne sammen. Der skal etableres vindstop ved fodremmen hele vejen rundt om huset, og det er også vigtigt, at vindpladerne bliver fuget, så det er helt tæt. De gamle tagplader og lægter fjernes, og der isoleres efterhånden, som der lukkes med undertag. I dette hus bliver isoleringstykkelsen 385 mm. Tagfoden udføres af krydsveneer, så blikkenslager kan fastgøres i randjern. Her kan man se, at der mangler lidt hulmursisolering, og så kommer der selvfølgelig noget i. Der skal etableres nedfældet skotrende, og det er da bedst at bruge brædder. Selve renden udføres af zink eller aluminium. Tagrenden monteres og undertaget klæbes mod fodblik, så det er helt tæt. Lægter og klemlister laves færdig, og taget begynder at tage form. Vi skal have lagt en ny bjælke ind for at bære spærrene, og en ny søjle skal monteres. Så ankommer tagstenene, og de bliver hejst direkte op på taget og delt ud. Herefter skal de blot lægges, rykningen skal monteres, og så har man pludselig et flot tag. Så er det gavlenes tur. Der skal monteres beklædning og underlister. Nu er vi nået så langt, at vi kan fjerne stillaget, og de sidste detaljer rettes til. Bygherren kan i hele processen medhjælpe ved oprydning, fjerne affald samt bære materialer til. Nedløbsrørene monteres, og herefter er vi klar til at aflevere det flotte nye tag. Hvis du også ønsker en professionel renovering eller andet, er du velkommen til at kontakte os på mail eller telefon, så finder vi sammen den bedste løsning for dig. Tak fordi du kiggede med.